Nu skal jeg snakke med Danmarks bedste fodboldspiller, Jens Morgentræ. Hvordan er det at være i Chelsea? Det er selvfølgelig meget spændende, og jeg håber på, at det kommer til at gå godt. Hvordan var din første træning? Det var rigtig sjovt, men også meget hårdt i forhold til hos Brøndby. Holdkammeraterne har i hvert fald så rigtig godt imod mig. Hvordan kom du fra Brøndby helt op til Chelsea? Jeg kan i hvert fald sige, at det var ikke nemt. Jeg trænede rigtig hårdt hver dag. Men grunden til, at jeg blev fundet af en talentspejder, var fordi jeg spillede med på landsholdet mod Spanien i VM. Hvordan tror du kampen på lørdag mod Manchester United kom til at gå? Jeg håber vel på det bedste, og jeg regner med at vinde. Jeg har selvfølgelig aldrig prøvet at kæmpe mod sådan et godt hold på det niveau, men jeg tror, vi har en chance. Spiller du stadig som angriber, som du plejer at gøre hos Brøndby? Nej, jeg begyndte at spille som midtbane, og det er jeg helt okay med, fordi Chelsea har jo et rigtig godt angreb. Har du nogensinde regnet med, at du kom helt op til Chelseas niveau? Nej, jeg troede ikke, jeg ville komme op på Chelseas niveau, fordi de spiller så godt. Okay, mange tak, fordi du tog tid til at snakke med os. Det var så lidt. Det var så fodboldstjernen Jens Morgentræ.